Glas er et fantastisk materiale. Man kan bruge det igen og igen, bare du husker at aflevere det til genbrug. Glas skal bare være nogenlunde rene, og der må godt være låg på, når du afleverer dem. Du kan komme af med dit brugte glas på genbrugspladsen eller i en af de ca. 200 glaskuber, som findes i Helsingør Kommune.